advarsel. Det her er dumt. Hej folkens, velkommen til. Det her, det er en stød challenge, som vi bare lige... Vi tænkte, okay, nu har han fandme sin stød om mig. Nu skal vi fandme prøve at lave det. Skal fandme bruges, ja. I kan se, jeg har en fjernbetjening her. Han har den der. Det vi gør, er, vi starter på 10, og så bliver vi lavet op af. Vi tænker, vi tager et stød ad gangen. Og det er simpelthen bare, så ser vi, hvem der kommer højst, og sådan tør, og vinderen vinder. Jeg er ikke bare sådan, den der tør går højst op, vinder. Jo, det går ondt det her. Du, han har prøvet det før, jeg har ikke prøvet det før, jeg er fucking bange for det her. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Jeg kan lide det her, jeg kan virkelig lide det her. 3, 2. Oh, fuck bro. 2. 2. 1. Nu. Oh, 3, 2, nu. Ah. Oh. 3, 2, 1, nu. Oh. 3, 2, 1, nu. 3, 2, 1, nu. Oh. Fuck, det er genialt, det her. Fuck, det er genialt. Du kan bare trykke sådan hurtigt, så. No. Oh. Så er det. 3, 2, 1 nu! 3, 2, 1 nu! Virker den ikke? Den virker ikke. Jo. Fuck det heldige. Oh! Oh! 2, 1 nu. Der kommer en ting. Oh! 3, 2, 1 nu! Oh, fuck! Det lugter brændt. Oh, no, fuck i helvede! Oh! Fuck, du gav mig chok. Fuck, du gav mig chok. Så er jeg to ikke nu. Ah, bro. Oh, fuck, du er. Oh. Ain't no sunshine when she... Ain't no mother hound dog. Ah, no, fuck. Oh, det gør næst. Streets on fire, burning. Ah. Oh, bro! Batteri er den der. Jeg tror ikke, det er så godt. Do you wanna be American idiot? No, me on... Life is a... Fuck! Fuck, den kom ikke så hurtigt, som jeg havde forventet. Det sagde hun også i går. Nej, vent. Baby, baby, all... Ah! En, nu. No! Oh! Bro! Tag til en nu. Ah! Ah! Oh! Fuck! Ah! Det er fucking næste gang. Åh! Bro! Ah! Woo! Yui! Like no. Det er 100 nu, bro. Så er det 100. Vi er... Det, hvis vi ikke består det her stød, så klarer vi challengen. Nu bliver jeg lige pludselig nervøs, bro. Ah! Åh, det er næst! Fuck! Drenge, piger, humis. Det her, det gør jeg for jer. Okay. Ah! Det gør fucking godt, det gør. Vi vil så tusind tak, fordi I så med i den her stød challenge. Det var ikke en fornøjelse. Det var overhovedet ikke en fornøjelse. For satan. Udover at vi er nogle fucking idioter, så vil Alexander Vår og jeg sige tusind tak, fordi I så med den her gang. Vi ses. Hey. Fucking seriøst, bro. Vi skal se hjem nu. Fuck, det gør ondt. Skal vi prøve en gang til? Bruh.